Jeg vil helt klart have ønsket, at kioskejeren havde bedt mig om ID. Unge under 18 har forladt adgang til at spille på oddset hos Danske Spil. Og det bekymrer leder af kommunikation og forebyggelse hos Center for Ludomani, Benedikte Eilers. Jeg vil håbe, at man prøver at indskærpe personale rundt omkring og sådan noget, ikke? At det her det er altså alvorligt, og der er en idé i den her. 1. januar 2012 trådte den nye spillelov i kraft, og i den står følgende. Modtagelse af indsatser til spil fra personer under 18 år og anden formidling af sådanne personers deltagelse i spil er ikke tilladt. I forsøget på at vise, hvor let det er for unge under 18 at otte, har vi allieret os med Thijs på 14, så vi har sendt ud i 10 forskellige butikker i Aarhus med en skjult mikrofon. Ja. Hej. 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 Jeg vil gerne købe nær. Det lykkedes for Thijs at spille på otte i første forsøg, uden at skulle vise ID. For at bevise den manglende kontrol, har vi spurgt 351 studerende. De får delt på 3 almene gymnasier, 1 teknisk gymnasie og 1 handelsskole. Her har 37% af de 351 deltagere prøvet at spille i en butik, mens de var under 18. Hos Center for Ludomani er man ikke overrasket over den manglende kontrol i butikkerne. Kommer det bag på dig, at det er så let for de unge under 18? Nej, desværre ikke. Fordi vi har hørt det rigtig mange gange. Så det kommer ikke bag på mig. Hos to af landets største detaljvirksomheder, Dansk Supermarked og Coop, erkender man, at der ofte kan være for lidt kontrol med, hvem der spiller på oddset. Dansk Supermarkeds pressechef, Mads Grand, indrømmer, at kontrollen skal være bedre. Hvorfor har I ikke en bedre kontrol med det i butikkerne? Jamen, jeg kan kun sige, at det bør vi have. Altså, det må selvfølgelig ikke kunne forekomme. Man kan sige, at vi har lagt det sådan ud, eller lavet retningslinjerne, at vi jo ikke konsekvent spørger alle, der spiller eksempelvis oddset om legitimation, men at vi gør det i tvivlstilfælde. At kontrol af ID ikke har første prioritet, kan Coops informationsdirektør Jens Juel Nielsen sagtens genkende. Ja, det kan jeg egentlig godt, fordi det har ikke været noget stort emne for os, det med spil. Og vi har heller ikke fået nogen henvendelser fra forældre eller andre interessenter, der synes, at der har været et problem med det. Så det er nok korrekt, og det har vi ikke haft stor opmærksomhed på. Okay. De manglende ID-tjek vækker der heller ikke ligefrem begejstring hos Benedikte Eilers. Forskningen viser, at jo tidligere debut, jo større risiko for at udvikle ludomani senere i livet. Og det vil sige, at det er ikke helt ligegyldigt, om du går ned som 10-12-årig og otter. For du kan også gå hen og vinde en stor gevinst selv for en 10'er. Og det kan rent faktisk sætte noget i gang. Wow, er det så nemt, ikke? Det skal jeg sgu da prøve en gang til. Altså, hjernen er sådan lavet. Altså, det bliver det indlæret. Nå, gud, det her, det er sjovt, og det er nemt, og det giver spænding. Frida Frøberg er forsker ved det svenske Institut for Folkesundhed. Her beskæftiger hun sig med unge og gambling. I en rapport slår en sammenhæng mellem en tidlig gamblingdebut og ludomani fast. Tidligere studier viser en sammenhæng mellem en tidlig debut og gamblingproblemer senere i livet. Blandt unge mennesker, der lider af ludomani, er størstedelen af dem startet med at spille som børn. Mads Berlsen er 20 år og har tidligere lidt af ludomani. Han startede med at spille på oddset som 17-årig, da en ven lokkede ham med i en butik. Da hans misbrug var på sit allerhøjeste, spillede han for over 10.000 kroner om dagen. Når Mads i dag kigger tilbage, tror han, at det har haft stor betydning, at han kun var 17, da han startede med at spille. Ja, det har det. Altså, jeg er mere fornuftig nu. Jeg ved ikke, om jeg ville kunne sige, hvis det min første gang af oddset var fra i dag af, når jeg er 20. Om det så ville have set lige sådan ud, som når jeg var 23, om jeg havde været mere fornuftig. Jeg vil nok have været mere fornuftig på ikke at spille så meget, og ikke at gå så mange beløber, fordi jeg har flere udgifter nu, end jeg havde dengang. Når du ligger med 100.000 som 17-årig, og du har arbejdet hele livet, jamen du har ikke noget at bruge dine penge på. Så der var ikke noget, at nu skal tænke på husleje. Jamen, du kunne i teorien knalde alle 100.000 af på en dag, og så er det det. Mads ville i dag ønske, at butiksejeren havde bedt ham om at vise ID, da han for 3 år siden spillede for første gang. Det var ikke min idé at gå derned, og jeg havde ikke selv intention om at spille. Så hvis det var, jeg havde blevet bedt om at vise ID, jamen så havde jeg gået derfra, og jeg havde aldrig tænkt på det igen. Jeg var ikke gået hjem og oddset derhjemme eller gået over en anden kiosk. Så var jeg blevet spurgt om ID, jamen så havde jeg aldrig oddset den dag. Og så havde jeg måske ikke endt i problemet nu. Vores føromtalte undersøgelse på ungdomsuddannelserne viser, at 71 unge under 18 har spillet oddset inden for den seneste måned. Her er kun 30% blevet bedt om at vise ID. Undersøgelsen viser dog, at de kan være sluppet afsted med at spille et andet sted. Et af de gymnasier, der har deltaget i undersøgelsen, er Odsherreds Gymnasium. Her afslører nogle af de unge, hvor let det er at slippe afsted med at spille. Har du prøvet at spille på oddset på Danske Spil? Ja. Ja, det har jeg. Ja, det har jeg. Og kan du godt det, selvom du kun er 17? Ja, det kan man sagtens. Ja, det er der ikke nogen problemer med. Så du bliver ikke bedt om at vise ID? Nej.
Det har jeg ikke prøvet. Nej, blev tjekket en gang, men sagde bare, hvad andet, så det var det. Så der var ingen problem, du kunne spille alligevel? Ja. Som tidligere nævnt, kan de manglende ID-tjek få konsekvenser for de unge. Mads lider stadig under nogle af de problemer, som afhængigheden medførte. I det, at det startede gymnasietiden, for inden jeg kom på gymnasiet, der havde 11,7 i snit, og jeg faldt ned til nogle af fire, mellem 4 og 5 stykker i gennemsnitlig karakter. Jeg gik fuldstændig offline i gymnasiet. Jeg var ligeglad med det. Det eneste, jeg skulle fokusere på, det var det, jeg spillede. Så jeg har altid også været glad for at gå i skole, og det var en ting, jeg mistede fuldstændig. Så jeg skal efterfølgende, så hvis jeg skal ind på en uddannelse, så bliver jeg nødt til at tage en masse fag om. Tilbage hos Thijs er der stadig ikke mange problemer med at spille. Og i alt lykkedes det for ham at spille oddset i 9 ud af 10 butikker. Hej. Tak skal du have. Mange tak. Hej. Vi konfronterer Coop og Dansk Supermarked med, at Thijs skulle spille på oddset i 6 af deres butikker. Hvad vil I så gå ud og gøre nu? Vi vil forbedre informationen af vores medarbejdere om de her regler, sådan at vi undgår, at vi kommer til at overtræde reglerne i andre tilfælde. Vi skal sørge for, at vores medarbejdere har den viden, som de har brug for. Og så skal vi indskærpe det med jævne mellemrum, fordi hverdagen er travl ude i en butik, og der skal vi hjælpe medarbejderne. Hos Danske Spil, der udbyder oddset, ser man med alvorlige øjne på det manglende ID-tjek. Er der værre sanktioner end en advarsel? Ja, det er der jo. Det er, at man fratager dem, altså man lukker terminalen og fjerner den. Det er jo for forhandlerne, ja. Den værste sanktion, vi kan lave. Og det gør vi jo, altså hvis man ikke vil, altså man skal selvfølgelig overholde landets lovgivning, naturligvis, når man stiller spil. Så som sagt, får vi kendskab til, at det gør man ikke, så får man en advarsel, og i gentagelsestilfælde, så får man frataget terminalen. Lysten til at spille kommer Mads altid til at leve med, men for ham handler det bare om at kunne håndtere den. Lysten kommer. Jeg er helt klar over, at jeg kommer til at leve som ludoman resten af livet. Det handler om for mig at kunne håndtere de situationer, jeg kommer ind i. Fordi jeg kommer til Champions League, så bliver det vækker lidt i mig. Hvis jeg kan håndtere den situation og lade være med at gå ned og spille, så er det nok for mig. Så er det okay med, at jeg kommer til at være ludoman hele livet. Spilletrangen går nok aldrig væk.